Jeg er nok lidt atypisk i forhold til andre erhvervsledere og C25-direktører. Jeg har sagt det tidligere, men jeg har faktisk aldrig læst en hel managementbog. Jeg startede på mange, men jeg har altså ikke kommet igennem dem. Og jeg har heller ikke haft en person eller en speciel doktrin, ligesom som jeg har fulgt. Men det betyder jo ikke, at der ikke er nogen mennesker, jeg respekterer, og nogle mennesker, jeg ikke har lært af. Nogle af de værdier faktisk, som grundlæggerne af DSV, altså 10 lastbilchauffører, der stiftede selskabet i 1976, de værdier omkring at bruge sund fornuft og træffe nogle beslutninger, og lade være med at gøre alle ting alt for svært. Dem har jeg faktisk brugt meget i min karriere, og så ubevidst kommer man jo også til at lade sig inspirere af alle de mennesker, du møder på din vej, uden at man nødvendigvis tænker over det sådan i det daglige og siger, nu skal jeg prøve at være ligesom ham eller hende. Det synes jeg også bliver lidt for staccato nogle gange, og man bliver også hurtigt gennemskuet, hvis man ikke er ægte. Og det er noget, jeg altid har prøvet at være. Med alle de fejl og mangler, jeg nu også har som person, så tror jeg, det der med, at man er genuin og ægte, det tror jeg også er vigtigt som leder i dag.